Hej alle sammen, det er Brisse, og velkommen til. I dag er en helt speciel dag, for i dag har jeg rent faktisk besøg af en, som kan noget helt specielt. Han kan faktisk mange ting, men der er en ting, han er rigtig god til. Det er det, der hedder en Rabona. Jeg tror, I alle sammen kender det. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det simpelthen bare, hvor du sparker til bolden bagom støttebenet. Du kan lave afleveringer, du kan score mål, du kan lave nogle rigtig fede ting med det. Og det er han faktisk rigtig god til, så ham har jeg besøg af i dag. Hans navn er Elias. Se ham her. Guys, everyone across my challenge. Told you. Så står vi her midt ude på banen. Elias er med. Elias, tusind tak fordi du gider join. Det er en fornøjelse at have dig med. Og nu skal vi simpelthen til at teste, hvor god han egentlig er. Men inden vi ligesom går i gang, så skal vi selvfølgelig have varmet lidt op. Så er vi klar til at varme lidt op. Eller hvis vi har varmet en lille smule op. Vi starter med at sparke lidt på mål. Bare lige for at få helt gang i benet. Se om vi kan lave nogle gode mål. Bagefter så skal vi selvfølgelig over og lave en masse Rabona, som jo ligesom er det hele videoen handler om. Men i starten der får vi bare lige et par skud på mål, så vi begge to er varmet op, og så er vi klar til at lave nogle Rabona. Prøv lige at se et mål. Sikke et mål. Det er godt sparket ud. Der er godt knæk på dem der. Op. Sikke et mål, Brise. Den knækker flot. Hold da fast. Oj. Der var meget knæk på det der. Knækker lige forbi stolpen. Sikke et mål. Der er ikke noget at gøre. Nå ja, det var så en lille opvarmning. Vi fik lavet et par gode skud, og der var også et par flotte mål. Men nu skal vi til det hele handler om. Vi skal til at se, om Elias han rent faktisk kan lave en Rabona. I så lidt clips i starten, hvor han lavede en Rabona nogle andre steder. Men i dag der skal jeg teste ham og se, hvor langt han egentlig kan sparke. Og man kan ramme overlæggeren, og man rent faktisk kan score på måske et frispark. Eller måske bare et mål generelt. Så lad os komme i gang. Det her er Elias Rabona Takers. Dang, dang. Det første vi ligesom skal have gang i, det er Elias, han skal lige, det kan godt være, han har sparket lidt på mål, men han skal lige have varmet Rabonaen helt op, så han får lige et par skud på mål, hvor han bare lige ser, om han kan lave på mål, så lad os komme i gang. Kan du virkelig gøre det herfra? Ej, hvor er det flot. Det er et flot mål. Nej, det er et flot mål. Sikke et mål, ja. Au. Han formår simpelthen at sætte den helt op i krydset, helt herudfra. 30-40 meter, jeg ved ikke, hvor langt der er herude. Det er så vildt med en Rabona. Det er godt, at du gør det med indlæg eller en ridspark, men med en Rabona? Det tror jeg altså ikke, du kan. Det er der altså ikke mange i verden, der kan. Nå, men det gik jo fint nok. Der var også et par flotte mål af Elias. Jeg må sige, jeg er stadig imponeret. Han får sindssygt meget fart på den. Og den måde, han bare kan sparke den ind af hver gang, det er helt fantastisk. Men nu skal vi til noget andet. Nu skal vi til at udfordre ham lidt. Jeg skal bare se ham ramme overliggeren en enkelt gang. Mere gider jeg ikke se ham. Men jeg prøver at tage den, bolden et stykke ud, så han rent faktisk får lidt udfordring. Så han ikke bare står inde ved stregen derinde og skal prøve at ramme. Han skal simpelthen herude omkring de røde streger. Men Elias, nu skal jeg se dig ramme overliggeren. Lad mig se, om du kan. Derfor. Rigtig langt ude. Åh, er det flot. Åh, er det flot. Tro på det, ja. Prøv lige at se, hvor langt ude det er. Det er vildt langt ude, det her. Men det er samme langt med en Rabona. En Rabona herfra ramme overliggeren. Nå, ja, det var jo ikke noget problem for Elias ligesom at ramme overliggeren herudefra. Jeg er meget imponeret. Det kan godt være, at han lige skulle bruge et par forsøg. Det så I selvfølgelig ikke før, men han skulle lige bruge et par forsøg. Han sparkede et par stykker over, hvilket er vildt imponerende helt herudefra. Så det var bare et spørgsmål om tid, før han rent faktisk ramte. Jeg tror, han brugte 3-4 forsøg, og så var den faktisk på overliggeren. Så det er rigtig, rigtig imponerende. Nå, nu skal vi til noget helt tredje. Nu skal vi rent faktisk til at se, om Elias han kan sparke frispark med Rabona. Eller det ved jeg, han kan, men nu skal vi til at teste lidt. Så vi skal have et lille mål stillet op foran elmatchmålet. Og så skal han egentlig bare se, om han kan lave nogle mål. Så lad os komme i gang. Bare stil det, hvor du gerne vil have det. Det er dig, der bestemmer. Du er omkring. Det er omkring rimelig godt.
lige at dreje stolpen derovre lidt. Så er det bare at komme i gang. Bum, så er vi klar. Er du klar? Jeg er klar. Nå, jeg starter bare lige ud med at sparke lidt på mål, bare for at finde teknikken. Så lad os komme i gang. Oha. Ikke op i nettet, men lige over muren. Den er altså rigtig svær for keeperen, den der. Det er også flot. Ja, den er også flot. Lidt mere power. Lidt mere power. Sådan. Nå, nu er jeg varm. Lad os lige se, om vi ikke kan sætte den op i et kort hjørne. Det var meget, meget tæt på det der. Ush. Det er også over muren. Der var den. Det var den, ja. Den er godkendt. Den er godkendt. Det er jeg glad for. Ja. Nå, nu har I set Ilias give den gas med en masse rabonas. Der er blevet ramt overlæggeren. Der er blevet lavet frispark nu, og der kom et par sindssygt gode mål. Nu er det simpelthen blevet tid til, at jeg skal prøve mig lidt af med rabona. I har måske ikke set mig lave det så meget. I har set mig ramme overlæggeren en gang imellem, men nu skal I se mig spark på mål, for nu vil jeg også begå mig ud i lidt frispark. Så lad os se, om jeg gør det lige så godt som Ilias, eller måske bare tæt på. Okay, det er okay. Oj, helt ud i siden. Om. Lidt mere fart, så har den altså været rigtig god. Oj, det var tæt på. Jeg har altså ikke den helt oppe i krydset. Ej, det er millimeter. Nå. Det er. Oj, det var ikke langt fra. Han er flyvende! Ja! Sikke et mål! Sikke et mål! Nå, nu kan det godt være, at I har set, at jeg har sparket to næsten helt op i krydset, og Ilias måske kun havde en, der sad helt deroppe. Men det der ligesom er forskellen på mit spark og Ilias spark, det er Ilias spark, han kan altså få rigtig meget fart på bolden. Min er måske lidt mere placeret, det vil sige, jeg styrer den måske lidt mere, jeg kontrollerer den lidt mere, hvor han virkelig kan få smadret på den. Altså I kunne se før, han ramte over overlæggeren helt vildt langt ud, og jeg er næsten sikker på, at han nærmest skal ramme overlæggeren fra midten af med sit spark. Det kan jeg altså ikke med mit. Jeg kan placere den, jeg kan lægge en god aflevering, men spark så langt, det kan jeg altså ikke. Og det betyder altså, at han har en lidt anden teknik, end jeg har. Og det er rent faktisk Ilias, der har hjulpet mig lidt med at forbedre min rabona. Da jeg mødte ham for første gang for 2 år siden, der var jeg ikke så god til at bruge den. Jeg kunne godt lave den, godt længe aflevering, men placeringen var altså ikke særlig god. Så mødte jeg Ilias, som gav mig et par teknikker til, ligesom, hvordan man kan blive bedre. Og det har hjulpet mig rigtigt. Vi sparker stadig ikke helt på samme måde. Han sparker stadig lidt hårdere. Jeg har fundet lidt min egen teknik, mixet med hans, og det har hjulpet mig helt vildt. Så hvis I godt kunne tænke jer at lære at lave en rabona og få nogle tips fra Ilias, så skriv ned i kommentarfeltet, om vi skal lave en rabona tutorial, en læringsvideo på rabonaen. Og om det er noget, jeg skal lave sammen med Ilias, så kan det være, at jeg laver en video til jer, så I også kan lære at lave en rigtig god rabona, ligesom mig og Ilias. Nå, jamen det var det, drenge og piger. Tusind tak, Ilias, fordi du gad være med. Tak, fordi jeg måtte komme. Jeg må indrømme, at hans rabonas, de er helt fantastiske, så hvis I vil se mere til Ilias, og han kan en masse andre ting, så kan I gå over på hans kanal, der ligger et link nede i beskrivelsen. Jeg er sikker på, at I nok skal blive imponeret. Det kan også være, at han kan lære jer nogle ting, men tjek ham ud.
Og hvis I kunne tænke jer at lære at lave en Rabona, så skal vi selvfølgelig nok lave en tutorial omkring det. Yes. Skriv ned i kommentaren, om I gerne vil have det, så skal vi nok lave det. Og husk, der er stadig nogle få pladser tilbage på min camp. Og der går faktisk nogle rygter om, at Elias kigger forbi, og måske lærer jeg at lave en Rabona der også. Så ja, hvis I kunne tænke jer at lære det, så kan I dukke op til Brise Camp 2017 den 3. til 5. juli. Der er et link ned i beskrivelsen også. Og ellers så ses vi næste gang. Yes. Boom.